Sinkovic får lige snittet den. Zuma. Skal det passe på, at de ikke laver strafspark derinde. Zuma leger lidt med Dan Antonio Hansen. Og derover kommer Tobiasen til, at han aldrig skal over for FC København. Ligger ned, der kommer målet! Der kommer målet! FC København! Og det er en mand, han har aldrig scoret tidligere for FC København. Så kommer han fra bænken. Han kommer ind og gør det. Og nu er det FC København, der kan afgøre affæren. Brøndby på nederlagets rand. Hjalte, han hedder Bo til mellemnavn. Nørregård, søn af en gammel topspiller, som Laudrup i hvert fald kender. Claus Nørregård hedder han. Og det er... Han er en fantastisk forløsning, og så også for Nørregård, ikke, som har været ude for holdet. Han kom ikke med på træningslejr, så videre. Men til lige det her, en alt eller intet bold, som bliver knaldet ind i feltet for Ole Tobiasen. Og i alt det Nørregård, der kommer løbende direkte ind i bolden. Og der lyder slutsignalet. Det er selvfølgelig over i afdelingen, for det kunne lige så godt have været Brøndby det her. Men her har vi en rigtig helt. I hvert fald i FCK'ernes øjne. Det er helt utrolig afslutning, det her, Per. Det er helt ekstremt. Det er jo et eventyr for Hjalte Nørregård, det her. Ikke en spiller, som var på vej væk, og som ikke kunne forlænge sin kontrakt. Ikke kom med på træningslejr og så videre. Så kommer han ind her og måske afgør hele mesterskabskampen. Det er en smuk historie. Det er bare en kamp som hver anden, ikke? Ej, det er selvfølgelig ikke, men altså, det er fantastisk at score. Det er sådan noget, man har drømt op, ikke? Og så er det mig, der scorer i dag og vinder 1-0, ikke? Utrolig vigtigt. Det er en skøn følelse, jeg står med lige nu. Jeg prøver lige at sætte nogle flere ord på, for det er jo rent faktisk dit første mål for FCK nogensinde, det her. Ja, det er mit første mål nogensinde, og jeg havde kun drømt om, det skulle komme i dag, ikke? Så jamen, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige næsten. Det er ikke mange minutter siden, du scorede det her, der kan vise sig at blive det afgørende mål. Kan du overhovedet huske målet? Jeg tror, vi sparker langt for at få noget klumpspil, og så få en chance ud af det, og så får rullet den. Og så spiller den bredt ud til Ole Tobiasen, som sparker den hårdt flat ind over første gang, og så kommer jeg løven lige ind i den og sætter indersiden på. Og så rører den heldigvis i mål, og så det var helt fantastisk.